Hej alle sammen. I min tidligere video der snakkede jeg lidt om, hvordan og hvorledes vi sætter vores bounce rating op, og hvad det betyder osv. Nu vil jeg tale lidt om vores coachingforløb, fordi det var lige lidt inde på. Muligvis en lang film, så jeg ikke har nået at se det. Det er i slutningen af filmen. Jeg kan klart anbefale at se filmen til enden, fordi der kommer ofte guldkorn der. Men coachingforløbet går simpelthen kort ud på, at vi skemalægger, hvordan bruger du din tid. Fordi at hvis du ikke har ordentlig tid til familie, eller få trænet, eller du føler i hvert fald måske ikke, du har nok tid. Det er der, vi går ind, og så hjælper vi dig med forskellige punkter, hvor der vi går ind og kigger på, jamen, hvor ligger du din tid, hvor meget er du på sociale medier, ser du film, unødvendige ting. Det kan også godt være nødvendigt for dig at se en film en gang imellem, for lige at stresse af, komme fra. Det er mere, hvor vil du gerne hen, og det er det, vi hjælper dig med. Så, simpelt, meget kort. Vi tager simpelthen udgangspunkt i forskellige strategier, som simpelthen går ind og så løser de her problematikker her. Og så derudover så tager vi os jo så af dine SoMe-annonceringer og din markedsføring, om det er det du vil have, om det er en webside du har, eller webshop, eller en blog. Så SEO-opdaterer vi det hele for dig, gør det lækkert, gør det brugervenligt, og sørger for at du får en lækker konvertering. Vi ses derude.